sød og give mig dukken, ikke også? Nej, jamen godt. Men jeg tænker da også bare, at vi skal pakke dine ting og så afsted til svømning. Hej, Mathilde. Niklas? Nej, altså, Daniel. Daniel? Ja. Ja. Så jeg undersøger dig bare lige med en finger her, ikke Daniel? Sygt til, hvis det gør ondt, ikke? Så hvis du bare slapper helt af, Daniel, ikke? Hej, Lonnie. Hvad laver du her? Mit navn er Anders, og men I kan bare kalde mig Gringo. Det kalder mine venner mig, fordi jeg har været meget i Latinamerika. Alt det svineri, som bacon laver, så du kan bare lade den stå der, tager den bare ud, serverer du det. Fuck, og